Kalundborg Mustangs mødte lørdag eftermiddag Thisted Brewers. Sorry, he meant Brewers. Til den vigtigste kamp i klubbens historie. Det er en playoff-kamp. Vores første af slagsen nogensinde. En ret vigtig kamp for os. For mulighed for at prøve nogle nye hold, vi ikke møder normalt. Og så også mulighed for måske at vinde i eventuelt finalen. En playoff-kamp er de tre bedste hold fra henholdsvis Øst- og Vestrækken, der har mulighed for at komme i de afgørende kampe, og mulighed for at komme til Elming Bowl, som er finalen for den 9-mandshold. Mustangs kom godt fra start, men det skulle snart vise sig, at nordjyderne var for hårde ned for de lokale helte. Thisted Brewers vandt kampen. Sorry, he meant Brewers. Dermed er sæsonen helt slut for Kalundborg Mustangs.